Man hører ofte tale om, at vi er på retur. Rent kulturelt, men ærligt talt, det skulle der noget sludder. I vore dage er kulturstof smadret let at sluge. Det hele og det bedste og det rigtige, hver uge. For tiden har man ikke tid til at få tid til andet. Den gammeldags kultur, den er sgu ikke mere dannet. Næ, for at følge med i de problemer, der for tiden er de vigtige, så læser man det halve af det hele og det bedste af det rigtige. Den nye militærlov, Harald Petersen har gjort. Soldaterne synes mellem os, at det er noget stort. Så de er nærmest glade for at kunne gå ind for sagen og tjene deres fædreland til 2,5 om dagen. Så al den der ballade om balladen var ballade. Soldaterne fik ordre til, at de skulle være glade. Men ærligt talt, så tror jeg, man i loven om de nye værnepligtige har overset det halve af det hele og det bedste af det rigtige. At piger i cellofan og den slags ting skal kaldes smart. Imellem os sagt, ærligt talt, jeg synes, det er lidt bart. For sådan noget, det kan meget let fordærve smagen. Især når pigernes bare kun har 16 år på banen. Kutyme med kostymet er, der er ikke noget kostyme. Og det, der ingen kostyme er, så det er det, der er kutyme. Og hvis der er kostymer, så er de altid gjort, så de er gennemsigtige. Så folk kan se det halve af det hele, og det bedste af det rigtige. Hvis nu en mand bliver træt af piger, så kan han skifte køn. Man tror, man har en datter, så hun pludselig bliver en søn. Når kønnet laves om, så må man faktisk altid mindes. De gamle ord, hvad udad tabes, det må indad vindes. For manden, han var ingen mand, nu hedder hun Amanda. Den lille forskel, som han fik ved fødselen, den svandt, ja. Nu sidder hun og ærger sig og savner det, der forhen var det vigtige. De snuppede det halve af det hele og det bedste af det rigtige.